det hele det startede jo dengang i 1945, hvor der var jeg selvfølgelig kun en lille dum dreng med intet andet end jord i hovedet. Ja, der arbejdede jeg jo så på en fabrik, hvor jeg solgte radiser til eskimoer. Så det skal nok blive rigtig hyggeligt. Ha! Ja, men nu skal vi til det igen. Vi skal til det pinlige hjørne. Kommer lige her. Det var sådan totalt her unice i går, dengang hvor jeg var til sådan en fest. Og så var det ligesom om, at hele min endetarmsåbning går, den ligesom sådan røg ud af øret på mig. Det var ligesom her totalt not min stil, ikke? Totalt det sådan, ikke? Ligesom totalt ydt. Jeg vil være anstændig. Ja, jeg skal til tis. Ja, ikke. Så siger du 3, 2, 1. Godt. Jeg elsker naturen. Jeg har simpelthen lyst til det dejlige træ. Dejlige træ. Jeg elsker dejlige træ. Nu trænger til et kram. Så er det skovdansetid. Her, kom med mig. Og sving op med armen. Kom så, op med armen. Og så skovdansetid. Kom nu med. Der er syng en sang. Kom så. Det er skovdansetid. Wow. Det er skovdansetid. I skal ikke lige... I skal ikke være bekymret for mig. Jeg kunne lige mit ben. Godt.